Der er masser af skrald, affald og biler. Men kunne du tænke dig at bo her? Det gør Alfred, og ham er vi taget ud for at besøge. På vejen derind mødte vi en hjemløs. Han er bare en af de 8.000, der lever her i Danmark. For at holde varmen har han lagt sig ved denne varmerist. Inden vi tager ind til Alfred, ligger vi lige vejen forbi Nyopsgade. Her er der nemlig mange hjemløse, og grunden til det er der store antal af varmeriste. Her fandt vi også kanyler, sprut og cigaretter. På Vesterport station sidder Alfred. Her har han siddet de sidste 25 år og tigger om penge til mad, drikke og smøger. Alfred tjener omkring 100 kroner om dagen og har derfor ikke mange penge at leve for. Alfred benytter sig af de mange hjælpemidler, samfundet stiller til rådighed for de hjemløse. Han overnatter indimellem på de københavnske herberger og spiser tit hos frivillige organisationer. Men trods alle disse tilbud, de hjemløse får til rådighed, så mener Alfred, at samfundet kunne gøre meget mere.